Vi skal prøve at lave procent op til decimaltal. Og metoden, det er denne her. Først laver jeg 25% op til en brøk. Og den kommer til at se sådan her ud. 25 står øverst, og 100 står nederst. 25 over 100, det er det samme som 25 divideret med 100. Og når man dividerer med 100, så er det det samme som at flytte et komma to pladser til venstre. Så jeg skriver 25 igen, og jeg skal sige, her starter jeg bag ved 25, så går jeg en gang til venstre og to gange til venstre, og kommet må ikke stå alene, så jeg sætter 0 foran. Så altså 25% er det samme som 0,25. Vi prøver med en til. Vi kan tage 15%. Jeg skal lave det om til et decimaltal. Jeg starter med at lave det om til en brøk. Og det betyder, at der kommer til at stå 15 i tælleren og 100 i nævneren. 15 hundrededele, det er det samme som 15 divideret med 100. Og hvis man dividerer med 100, så skal man flytte kommaet to pladser til venstre. Så jeg skriver her 15, og jeg starter bag ved 15 her, og flytter kommaet en gang til venstre. Så flytter jeg det endnu en gang til venstre, og nu står det jo så alene, det må det ikke, så jeg sætter et 0 foran. Så 15% er det samme som 0,15. Lad os prøve med endnu et tal, for eksempel 150%. Først laver jeg procenten om til en brøk, så kommer der til at stå 150 hundrededele. Og 150 hundrededele, det er det samme som 150 divideret med 100. 150 divideret med 100, så flytter jeg kommet to pladser til venstre. Jeg skriver altså 150, og jeg starter her bagved, og så flytter jeg det en gang til venstre og to gange til venstre. Så 150% er det samme som 1,50. Vi tager lige en sidste en, og det kunne være 5%. 5% lavet om til et decimaltal. Først starter jeg med at lave det om til en brøk. Så bliver det 5 hundrededele. 5 hundrededele, det er det samme som 5 divideret med 100. Og 5 divideret med 100, så skal jeg flytte kommaet to pladser til venstre. Jeg starter her med at skrive 5. Og først flytter jeg kommaet en plads. Og der står så 0,5. Men jeg skal jo flytte det yderligere en plads. Altså 1, 2 pladser. Og så sætter jeg 0 til. Og så kan jeg fjerne det 0 der. Så altså 5% er det samme som 0,05.